Jeg vil kæmpe mod fordomme, mistillid, fremmed angst i Danmark. Og det vil jeg gøre med mine forestillinger. Det skal mine skuespillere være med til, mine kollegaer, hele opgang 2 Turnéteater. En citrongul, lille sommerfugl, blev en dag så sur. Den foldede sine vinger ud og fløj sig en tur. Hvor er den nu? Hvor er den nu? Det eneste jeg husker er farven gul. På Sri Lanka flyver papegøjerne rundt i det fri.